Hej, jeg er Helle. Jeg er Line. Og i dag der skal vi spille The Cracks of Quedlinburg. Og det her det er et spil for 2-4 spillere, og det er fra 10 plus, og det tager omkring 45 minutter. Det går noget hurtigt, når man kun er 2 spillere, og man kender spillet godt. Ja. Men Line, skal vi dyste? Ja. Og her har vi spillet sat op, og vi skal nu lave trylledrikke potions. Og vi skal prøve at dyste i at lave de bedste og score flest point. Og vi starter begge to med en pose, som vi fylder op med sådan nogle cherry bombs. Det er de hvide. Ja, og de er ikke så gode på den måde, at hvis vi får 7 eller mere, når vi trækker ud her, så eksploderer vores potion, vores trylledrik, og så får vi lov til kun at vælge mellem to aktioner, om vi vil have sejrspoint, eller om vi vil kunne købe. Men det kommer vi ind på, når vi når dertil. Men det er ikke så godt, hvis man eksploderer. Og det her spil, det er sådan et lidt præstigt held spil. Mm-hmm. Vi starter med to gode ting. Vi har en edderkop, og vi har sådan en græskar pumpkin. Pumpkinen gør ikke rigtig noget græskar for os til at starte med. Ja, på græskaren. Men hvis vi får sådan en rød en hernede, så hvis vi har dem først, så kan vi rykke på brættet. Men jeg tænker, vi skal forklare dem her efterhånden, som vi trækker dem, og hvordan spillet det forløber. Vi spiller over 9 faser, 9 runder, og der er de her sådan ting, vi ligesom skal lave inden for hver fase, men det tager vi. Men vi starter med sådan to, en pumpkin og så sådan en edderkop. Så har vi en 3'er cherry bomb, 2 2'er og så 4 1'er. Og alle de her ting, de står også ens på ens bræt her, hvad man skal starte med i sin pose. Du får lige lidt. Ja, dem her har jeg lagt her, for at vi skal huske, at når vi når herover til, så får vi begge to sådan en her, skal putte i vores pose. Der er ekstra af dem her, men dem får vi sikkert ikke brug for i spillet. Line, vi er egentlig klar til at spille nu. Vi ryster vores pose. Du skal trække kort. Ja, vi skal lige finde ud af, der startspiller. Og jeg tænker sten, saks, papir lige nu. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Klar. Ja. 3, 2, 1. Sten, saks, papir nu. Pis. Jeg starter, Line. Det var første sejr i dag. Ja. Og sidste. Men jeg blander lige de her kort. Og så trækker jeg kort for runden her. Skal jeg se. I denne her runde, der bliver hver orange chip flyttet en ekstra gang. Så hver gang vi trækker den ene orange, vi har, hvis vi trækker den, så bliver den flyttet en ekstra gang. Og i det her spil, der kan man gøre, at alle de trækker fra deres pose samtidig. Så alle sidder og trækker, og på et eller andet tidspunkt, så skal en spiller vælge, om de vil stoppe. Nogle kan spille med, at man gør det samme, altså man trækker en alle på en gang og lægger den, og så gør det igen. Men vi plejer bare at sidde begge to og dykke ned i posen og trække, indtil vi stopper. Men det kan være, at vi lige skal få, at folk kan følge med i, hvad vi laver. 3, 2, 1, begynd. Så starter vi samtidig her. Er du klar? Ja. En 2. Så Line får en 2, og så hun rykker den. Så skal den lægge 2 frem for det sidste, der er lagt. Og min var en 1'er, så jeg lægger den 1. Så kan vi trække igen. 1'er. Og man max kommer op på 7 af de der hvide. Ja. Jeg fik en 3, og så rykker den 3 hen. Så det vil sige... Jeg kan sige min 2. Nu er jeg træet ind over. Jeg må godt trække 3'eren. Nej, så eksploderer du. Du har 5. Pæs, jeg tror, jeg havde 4. Line, hvis hun trækker 3'eren, så eksploderer hun. Jeg fik den grønne. Jeg tør ikke kigge på den. Det var den orange. Den rykker 2 frem lige. Jeg skulle ikke have trukket. Fordi jeg lå på en ruby. Ja, altså man kan sige, lige nu ligger jeg... Den her grønne etter ligger jeg på en ruby. Og den grønne, hvis den ligger... Sidst eller anden sidst, så får man en ekstra ruby. Så hvis jeg stoppede her, ville jeg få en ekstra ruby. Men til gengæld havde jeg kun 5 at kunne købe for. Så jeg vil gerne prøve at se, om jeg kunne komme derop jo. Så jeg trækker videre. Jeg trækker videre. Stopper du? Jeg er stoppet. Line stopper. Jeg er stoppet. Jeg får en 1'er. Jeg kan stadigvæk tåle. Jeg vil gerne have min orange nu. Oh boy. Okay. Så er det her, hvor jeg skal bestemme mig for, om jeg vil tage en chance eller ikke vil tage en chance. Jeg kunne jo godt tænke mig at komme op på den der, ikke? Men jeg har en 2'er, og jeg har 2 1'er, og jeg har 4, og også en orange. Men du vil orange trække 1 ud af 4. Men den orange vil jeg rykke herover, og jeg vil jo gerne lande der. 1 ud af 4. Som jeg ikke må trække. Nej, som du må trække. Du må trække 1 ud af 4. Der er 2, jeg gerne vil trække, og der er 2, jeg ikke vil trække. Nej, du er der på 7. 3, 5, 6, 7. Jeg er på 7, ja. Ja.
Jeg tror bare, jeg stopper. Der er faktisk kun én, jeg går tilbage, for ikke at eksplodere. Tak, Line. Men jeg tænkte kun, jeg var for fire. Der var én, du måtte trække. Og vi skal måske lige sige, at den her flaske, vi har liggende her, jeg kunne faktisk godt vælge. Jeg kunne vælge at bruge min flaske. Så må man putte én tilbage i posen. Men jeg må så komme til at trække den igen. Nej, jeg stopper bare. Ja. Jeg stopper bare. Monika, jeg stopper bare. Vi tager den lige sikkert. Jeg har det med at være god til at eksplodere i det her spil. De her to, de er ikke med i første omgang. Den her bliver åbnet lige om lidt. Og så bliver den her åbnet i træerne. Så vi vil jo kunne købe herfra. Men det første, vi skal, den der er længst fremme, får lov at slå med terningen, når alle har sagt pas og stoppet med at trække fra deres pose. Og det er vi begge to. Vi er begge to lige langt frem, så vi får begge to lov til at slå. Så Line får 2 sejrspring. Og jeg får en græsker, jeg må putte i min pose. Mm. Og så får vi sejrspring. Nej, vi skal have nogen. Vi har fast vores evner her. Ikke nogen? Nej. Den her ligger 2 væk, så jeg får ikke noget. Og ingen ligger på en ruby? Der er ikke nogen, der ligger på en ruby. Hvis vi havde landet på en ruby, måtte vi få en ruby. Og jeg har 1 sejrspring. Og jeg har også 1 sejrspoint. Det står der her på pladen, hvor mange sejrspoint. Nu har du en rottehale. Måske jeg lige skal tage den her lidt op, så man lige kan se. Her på den her, så kan man se sejrspointene. Og det er der, hvor man er landet. Så der har jeg 1 sejrspoint. Det var den der. Og jeg kan købe for 8 penge, når vi nu skal til at købe. Du har også en rottehale nu. Og jeg får en rottehale, men den tager vi lige bagefter. Ja. Så det var sejrspoengene. Det næste er, at vi må købe. Hvis vi var eksploderet, så måtte man kun vælge en af de to. Enten sejrspoeng eller købe. Jeg må købe på 7, men det er dig først. Jeg har 8. Jeg må købe for 8. På dem hernede kan man se, at et af chipsene koster 4 for den her, 6 her, og den her koster 5, og den her koster 3, og jeg har 8. Så jeg kunne købe en 5'er og en 3'er. Man må ikke købe den, 2 af den samme slags. Det skal være forskellige. Og jeg kunne også købe den og den. Jeg tager 5'eren og 3'eren her. Hvis jeg har haft 9, så kunne jeg tage de 2. Fordi den her har en betydning. Men ja, vi tager dem efterhånden. Den her tager jeg. Den gør, at når den kommer frem, så må jeg tage en chip fra min pose, kigge på den, og bestemme mig for, om jeg vil placere den eller ikke placere den. Hvis jeg ikke vil, så kan jeg putte den tilbage i posen igen. Og når man kommer højere op, så er det flere, man kan kigge på. Så den plejer vi godt at kigge i. Og så tager jeg en pumpkin. Det er 8. Jeg tager en grøn. Og en pumpkin. Ja, for du havde 7, ikke? Jo. Og den grønne kan gøre, at man kan få rubies. Rubies. Og nu har du så en rottehale. Det vil sige, at der er en rottehale imellem vores placering. Ja. Og så vil det sige, at du må putte rotten ind i potten. En væk. Ja. Hvis der var flere rottehaler, og hun rykker tilsvarende antal op. Så hvis man eksploderer nogle gange og ikke får sejrspoeng, og der er nogen, der stikker af, så bliver man hjulpet lidt mere og kan starte længere op. Så jeg må starte herfra. Og hvis vi havde haft 2 rubies, havde vi kunne vende vores flaske, hvis vi havde brugt den, eller flytte vores denne her en frem. Og nu er det så næste runde, så den der åbner. Og jeg skal trække kort. Lige præcis. Jeg lægger den herop. But. Og vi har puttet den. Ja. Den spiller, der skal rulle terningen i den her runde, får lov til at rulle den 2 gange. Ej, hvor snyd. Det er jo Line. Fordi du fik 2 sejrspoint. Ja, det er et dårligt kort at trække. Ja. Nå. Men så starter vi igen med at trække vores pose. Jeg tror, de blander hun godt her. 2. Og man kan huske, vi har vores flaske her, vi kan bruge os. Hvor vi kan putte en tilbage igen. Hvis nu jeg trækker 3'eren, vil jeg nok putte den tilbage. Ej, jeg vil gerne have noget andet end de der cherry bombs. Så kan du vælge, om du vil lægge den tilbage. Nej. Vi skal også lidt fremad jo. Ej, jeg vil gerne have en grøn senere. Jeg kan ikke. Jeg skal have nogle af de røde med alle de orange her. Hå, jeg eksploderede. Du tog chancen, Line. Og så må jeg så ikke trække flere. Jeg er done. Jeg er blevet en etter der. Det vil sige, nu kan jeg eksplodere, hvis jeg får 3'eren. Så jeg tror bare, jeg stopper her. Og den anden ting er så, Line må ikke rulle med terningen, fordi hun eksploderede. Kommer vi lige i tanker om det? Ej, hvor dumt det her. Jeg skulle ikke have taget nogen chance. Nej, du må rulle 2 gange. Det er det, der sker i spillet. Ja. Men fordi Line eksploderede,
Så må jeg rulle to gange med terningen. Græskar mere. Jeg skal have nogle af de der røde der. Den røg straks i min pose. Nej, den kommer i min pose. Og et sejrspoint. Okay. Så er vi på dem der. Jeg har ikke nogen, der giver mig noget. Der har en ruby. Jeg landte også på en ruby. Ruby. Og så skal Line, du skal nu vælge, om du vil have sejrspoint, eller om du vil købe. Jeg køber. Du køber. Så jeg får lige sejrspoint. Jeg får et sejrspoint. Så ryger jeg oven på dig. Og så køber du først. Jeg har 9. Vi er begge land på 9'eren. Jeg tager den til 8. Åh, du tager sådan en. Den der må man rykke to felter frem. Jeg vælger at tage den røde, og så tager jeg sådan en, jeg har 9 at købe for. Så jeg har 3 pumpkins og en rød i min pose. Så rykker vi denne her sådan herop. Jeg får kortene, og den her bliver nu åben til næste gang. Der kan man få sejrspoint på den her. Og den her over, der kan man fjerne chips tilbage i posen, hvis man trækker den. Og der ligger en cherry bomb, så må man tage den seneste cherry bomb og putte tilbage i posen. Den kan også være meget god. Til den her omgang. Det hedder double the number of rat tails. Vi skal fordoble antallet af rottehaler, men der er ikke nogen af os, der har rottehaler. Vi står på samme sted. Så den var lidt ligegyldig. Ja. Og der er ingen af os, der har 2. Og vi har heller ikke brugt vores flaske endnu, Line. Så det var til tredje omgang. Ej, vi har slet ikke fået rykket vores, den der droplet. Dråben. Ej. Den der ville jeg jo gerne have haft. Jeg ville gerne have haft nogle orange først, og så den røde bagefter. En etter. Og så kom den orange. Og orange. Vi går fremad. Lige vi snegler os fremad. Du kan ikke eksplodere nu, for du har kun 1, 2, 3. Åh, vi er helt. Jeg stopper, fordi jeg ligger til 2 movies. Nå, men du får både for den og den. Jeg sidder der, jeg overvejer lidt, om jeg vil putte den. Jeg prøver at bruge min flaske og putter den her tilbage i posen. Er det det værd? Jeg putter træerne tilbage i posen. Jeg har også mange hernede. Jeg spekulerer. Ej, så trækker jeg 2'eren, hvilket betyder, at hvis jeg trækker træerne, så kan jeg eksplodere. Jamen, jeg har mange brikker. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 brikker. Det vil sige, der er 7, jeg godt kan trække. Jeg stopper. Jeg trækker en mere. Så må jeg tage en og kigge på. Og så må jeg bestemme, om jeg vil have den. Den vil jeg ikke have. Ryk i posen igen. Skal jeg alligevel bare stoppe der? Jeg kunne godt tænke mig lige at komme op og købe for lidt mere, Line. Mhm. Den kunne jeg også eksplodere på. Ups. Jeg er eksploderet. Nej. Nej, jeg eksploderede ikke. Du er kun 3'eren. Piu. Du er på 7. Jeg stopper bare. Jeg troede lige, jeg eksploderede. Helle for Sørensen. Ja, for Sørensen. Nej, jeg var kun 7. Det var kun 3'eren. Jeg troede lige. Jeg kan godt sige, at du eksploderer. Nej, jeg eksploderer ikke. Jeg stopper. Jeg stopper her. Det er okay, hvis du vil eksplodere. Nej. Vi må begge to slå med terningen. Ja, det var helt utroligt, som jeg får de her græske. Og du stikker lige af, så. Sejrspointsmæssigt, der får jeg. Har du noget på de der specielle? Du får jo en ekstra ruby. Du får 2. Du får. Plus du får en mere der, ja. Så sejrspoint, der får jeg 2. Og jeg får 1. Så vi følges godt ad her. Mm-hmm. Så må vi købe, og jeg har 11 at købe for. Wow, 11. Må ikke jeg skulle tage sådan en 2 af rød, nu jeg har fået. Jeg kan jo også godt lide den derovre. Men jeg har fået så mange af de orange. Jeg tror, jeg så tager sådan 2 af rød. Jeg tager en etter og en etter. For 9. Og du kan købe, hvis du vil. Det gør jeg. Og jeg brugte min flaske, så jeg kan ikke. 2 rubis, så kan man enten, hvis man har brugt flasken, vende den, så man kan bruge den igen. Eller man kan rykke sin droplet en frem for 2 rubis. Og det gør jeg. Ja. Og der, vi står samme sted, så ingen rottehaler. Du får kortene. Vi rykker ned til runde 4.
Choose, take one black chip or any two chip eller tre rubies. Og du vælger først. Yep. Det gør jeg også. Og specielt når lige nu også gør det. Og det skal siges, når kortet er den her farve, så gør man det før runden starter. Altså lige når man har det. Og hvis det er det blå kort, så er det typisk noget, der har betydning, men der står lidt på kortene, hvad det de gør. Det er efter. Ja. Og den her, den gør, at hvis man har sådan en ude, og har lige så mange som den, der har flest, kan man sige, så får man lov at rykke sin droplet ind frem. Hvis man har flere end den modstander, så får du en droplet, plus du får en ruby. Ja. Og det er det opsætningen for to spillere. Kan man, ja, så der, kan man... Der er andre bøger med i spillet også. Kan man vinde, men så kan man se det nede på de her. Ja. Nå, Line, er du klar? Du er jo min, jeg kigger på din. Ej. Ej, og jeg har ikke flasken, så jeg kan ikke putte den her træer cherry bomb tilbage igen. Det var ikke en god start. Det var den dårligste af dem. Ej, jeg skal jo have det orange først. Nu fik jeg også træerne. Ej, men jeg trækker de to røde meninger af, at jeg skal trække dem der først, jo. Jeg bruger min flaske til at putte træerne igen. Det kan jeg godt forstå, Line. Fire. Og en grøn. Ej, der er mange hernede nu. Ej, nu er jeg oppe på 5. Så jeg kun... Jeg har... Jeg vil stikke noget i de der cherries nu. Nu vil jeg have noget andet. Så. Nå. Så kommer de orange. Nu må jeg rykke den her en der frem. Se, hvis jeg nu trukket en rød nu, så havde jeg måtte rykke to skridt ekstra frem. Mm-hmm. Men sådan gik det ikke lige. Okay. Nu vil jeg gerne have en to, og så stopper jeg. Nu har jeg 3, 4, 5, 6. Der er to, jeg ikke kan bruge hernede. Jo. 1, 2, 3. Jeg er færdig. 4, 5, 6, 7. Jeg er stoppet. Jeg vil bare se, hvad jeg har trukket. Ja, det har gået galt. Og jeg har 7, og jeg har to, jeg ikke kan bruge i posen. Der er to toer, som vil gøre, at jeg vil eksplodere, selvom jeg godt kunne tænke mig at komme de op. Nå, jeg stopper. Kom der også rimelig langt ud? Ja. Nå. Jeg får faktisk en ruby. Nå, fordi du har den grønne. Ja, det, så hvis vi starter... Vi skal begge to slå med tæerne. Ja. Du får en ruby. Og jeg får et sejrspoint. Så kigger vi på de der sådan, evner. Der kan vi se, at vi har begge to. Du har den grønne. Mm-hmm. Hvis den er anden sidst, eller anden først, eller først, så får man en ruby. Så har vi begge to den sorte. Det, vil det sige, betyder, vi får ryk. At vi begge to må rykke vores droplet en frem. Hvis det kun var den ene, der havde den, så havde den fået lov at få en ruby også. Ja. Det var dem, ikke? Så er det sejrspoint. Nej, rubies, så du. Der er en af os, der står på en ruby. 3 sejrspoint til mig. Og jeg får også 3. Og der er ikke nogen rotte heller imellem os. Det er første gang, jeg tror, vi føles så godt ad lige. Ja, det vi har det med at have lidt mere. Du plejer at være bag. Jeg har det med at eksplodere lidt meget. Det har ikke gjort endnu. Ikke endnu. Godt. Jeg har 15 at købe for. 14. 14. Og det er dig, der køber først. Jeg køber den her. Nej, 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 nej. Jo. Hvorfor nej? Jo. Hvorfor fordi, at det er min taktik. Nå. Ja, mm-hmm. 15 har jeg købt for. Åh, så kunne jeg jo købe... Hvem jeg prøver at... Tror jeg, jeg tager en 2'er her, og så en 1'er her. Jeg må udnytte alle de der orange, jeg har. De skal bare komme efter de røde. Der er slet ikke nogen blå endnu. Så skal den op til runde 5. Okay, Line. Nu. Og ingen rotter i spil. Du skal trække kort. Okay. Hvis vi med vores de her hvide cherry bombs rammer præcis 7 i slutningen af turen, så må vi rykke vores droplet en frem. Så det gælder også begge to her. Så hvis vi rammer præcis 7, ikke den røde igen.
Jeg vil have de orange først. Nå, der kom en orange. To. Kan du købe for mine boobies? Ej, du må godt. Nej, vil du ikke? Nej, jeg har glemt det. Du kan vente din flaske jo. Jamen, jeg har glemt det. Men du må godt. Vi sagde nej, det jo ikke. Jeg har glemt det. Okay. Så gem. Det var min egen skyld. Nå, vi sagde det jo heller ikke. Sådan der. Så fik jeg en røde, så må jeg rykke en ekstra frem, fordi der ligger en orange foran. Så nu rykker 2, 3 frem. Jo, der. 2, 3. Du kan ikke trække træet. Men... Hvis jeg får træerne, så eksploderer jeg, og jeg har ja, det gør jeg også. Over 10 i posen her. Jeg bliver nødt til at tage en chance at trække. Det gør jeg også. Ej! Line, har du fået mit held? Eller uheld, skal man kalde det? Jeg fik noget held. Nej, det er det, jeg mener. Du landte det mindste på en ruby. Ej, jeg tager en... Ej, jeg har så mange chips hernede. Så må jeg tage en at kigge på. Og så beslutte, om jeg vil have den. Den vil jeg ikke have! Det var da utroligt, den anden gang, jeg bruger den, og så trækker jeg træerne. Nej, jeg skal bare have en etter nu, så stopper jeg. Bare en etter. Jeg stopper bare. Jeg tror faktisk, du skal trække igen. Nej, jeg tænker, at træerne får lov at blive der. Jeg tror, at heldet er med dig. Det var da det. Træk igen. Ikke engang. Jeg vil trække igen. Jeg slår med terning og stopper her. Hvad sker der, altså? En orange til. Det var da helt utroligt. Hvad sker der for mine trækkeevner? Ja, det plejer at være omvendt. Okay. Nå, har du den sorte? Ja. Ja, altså. Så vi rykker begge to vores droplet ind frem. Og rykker derhen. Og jeg har ikke nogen grøn, som er først eller anden sidst. Det er du heller ikke. Men jeg står på en ruby. Og det gør jeg også. Skal jeg så bruge min ruby til flasken, eller til at rykke den frem? Jeg gør en af hver. Ja, du kan men gøre det, men det er ikke endnu. En ting ad gangen. Nå, jeg vælger at købe. Jeg skal have 6 point. Jeg står på... 3 6 point. Oh my god. Og så får du rottehaler. Ja, 1. Kun 1? 1. Nå. Så må vi købe. Og jeg køber først, og jeg har 15 igen. Jeg kunne da lige have haft en mere, så jeg havde haft 16. Skulle man så have sådan en der? Ah, det var også lige 16. Ved du hvad? Jeg tror, jeg tager sådan en her til 14. Sådan så jeg kan komme lidt fremad. Jeg har 13 kasser i køb. 8 og 5. De kan du i hvert fald. Og så må vi købe på vores rubies. Jeg køber og vende en flaske op. Det gør jeg også. Og en droplet i. Og det droplet i frem. Så får og jeg får min rottehale ind. Ja, for der er én rottehale op til mig. Du får kortene. Den her røg ned. Vi får begge to sådan en cherry bomb mere i vores pose. Så. I slutningen af runden får alle flasker en refill. Så kan det godt betale os bare at bruge vores flaske i hvert fald. Ja. Alrighty. Er du klar igen? Nej, jeg tror, vi skal have den. Det var da en kedelig en at starte med. Behold den. Nej, jeg overvejede, at vi skulle bruge en flaske allerede nu. Du kunne også være, at vi skulle tage fat i den der, så man kunne få fjernet nogle af dem her. Jeg har helt glemt den anden. Ja. Og sejrspringene derovre. Ej, nu stopper de der cherry bomb. Jeg må kigge på en. Men det vil jeg gerne helt. Den, jeg bruger min flaske på at putte den her i. Det var da helt utroligt, så mange af jer. Nu skal jeg da vist lige... Ryste den her pose godt og grundigt. Og det bliver sådan en helt dag. Ja. Men. Så må jeg kigge på en. Den vil jeg gerne have. Jeg fik så kan jeg vælge at beholde den. Jeg fik den også lige. Se nu der. Nu skal jeg bruge de røde, fordi så må jeg rykke længere frem. Jeg må kigge på en. Jeg bruger min flaske. Ligger toren tilbage. Den vil jeg gerne have. Den er okay. Hvad er jeg oppe på? 4? Jeg er også på 4. Ej, så trækker jeg træeren. Jeg trækker toeren. Ej. Jeg har rigtig mange hernede. Jeg bliver altså nødt til at gå. Jeg skal i hvert fald... Altså, jeg er ikke rigtig. Jeg stopper ikke. Stopper du? Ja.
har så mange. Nej. Ja. Nå, Line. Øv, jeg eksploderer. Det sejrer nok for mig, det her. Hvordan kunne jeg trække så mange? Jeg har så mange nede i posen nu. Nå, Line, du må slå med terningen. Du får et sejrspoint. Og så har vi... Jeg har ikke... Jo, jeg har den sorte. Mm-hmm. Så vi rykker begge to vores droplet ind frem. Og det er det. Der er ingen af os, der ligger med dem her langt op. Jeg lægger ikke nogen ruby. Nej. Jo, jeg har en ruby. Jeg ligger på en ruby. Vil du have sejrspoint? Nej, jeg vælger at købe. Du har også en rolle. Ja, der er kun et imellem. Jeg vælger at købe. Jeg kunne vælge at tage 3 sejrspoint eller købe. Jeg har 15, og det var jeg først. Jeg har også 15. Okay, nu ved jeg, hvad vi er. Lige, jeg skal købe. Skal du have sådan en der? Eller sådan en der? Nej, den havde du ikke kigget på. Du skal have sådan en der. Hvorfor det kunne også være, at vi skulle have sådan en? Der er mange muligheder, ja. Ja, nu. Hvor meget var det, jeg havde? 16. Du havde en mere at købe for. Jeg tager 2 her. Ja. Så man må kigge på 2. Og en 6 der. Ja. Og jeg vil tage sådan en sejrspoint, og så en 6'er her. Det gav 15. Og man må ikke købe flere af en farve, så man vil ikke bare tage mange græskar. Nej, man kan også kunne købe 2. Man kan ikke købe 3 chips heller. Nej. Nå, Line. Så er vi allerede til omgang 7. Den ryger over der. I den her runde, hvis vi lander på et felt med en ruby på, så får vi ekstra 2 sejrspoint. Også selvom vi eksploderede. Jeps. Mm-hmm. Så vi vil rigtig gerne lande på et ruby felt, så får vi 2 sejrspoint. Nå, ind med poserne. En orange. Det var godt at starte med det. Supergrønt. Ja. Yeah. Okay. Ja, så må den rykke et ekstra felt, fordi jeg allerede har en orange inde. 1, 2, 3. Og en orange. Jeg har 2. Jeg må stadig kun rykke et ekstra felt, så den rykker op der. En orange. Så må jeg kigge på et ekstra. Så må du ikke få den, den ligger dernede. Nå. Den vil jeg ikke have. Jeg har 3 lige nu. Har du 3? Nu har jeg 5. Altså, vi har en 2'er. Jeg har 3. Jeg må ikke trække min 3. Jeg stopper. Du glemte at bruge din rødt her. Ja. Og vi kan jo bare gøre der, og så bare rykke en længere frem lige, ikke? Jo. Lige så havde det hele bare rykket en længere frem, bare for ordens skyld. Jeg glemte. Nå, jeg lagde rødt herinde på den forkerte side. Sådan. Der var en rotte hale imellem, så jeg skulle have lagt den der ind. Det korrigerede vi lige. Godt set, Line. Grøn. Så kunne jeg faktisk godt trække træerne. Det gjorde jeg så. Så ryger jeg op på 17 her. Jeg har præcis 7. Og jeg rører på en ruby, så jeg stopper. Fordi jeg landede på en ruby, så får jeg 2 sejrspoint. Nå oh, ja. Yeah. Så må jeg jo sådan set slå med terningen. Et sejrspoint. Ja. Nej. Nå, Line. Har vi noget her? Du har ikke den sorte. Jeg har. Du har ikke den sorte. Nej, men jeg har den grønne her, som er, så jeg får en ruby på den grønne. Du har ikke den sorte. Nej. Du får 2. Jeg får 2. Har du taget den der? En for den grønne. Og jeg får en for den. Jeg får en ruby. Og jeg må rykke en frem for den. Hvorfor der. Hvorfor får du en ruby? Nå, på grund af den. Du har ikke nogen. Den hernede. Fordi jeg ikke havde nogen, så får du både en ruby og må rykke en frem. Det er rigtigt. Så har vi rubies, den gav du mig, så jeg har fået for den. Sejrspoint. Jeg får 4. 2 og det hele til lige. Er det ikke nemt med det samme, så husker vi det. Så flytter jeg lige min herned. Så har vi... 17. Jeg har 17, jeg kan købe for. Jeg har 16. Og det er mig, der køber først.
Oh, vi synes ikke rigtigt, at vi kom så højt op. Nej, jeg ved ikke lige, hvad der er sket. Vi plejer at kunne købe for mere. Ja, og vi plejer også at komme op for de her fire der. Ja. Nå, men jeg tror, jeg tager aftenen. Jeg har slet ikke fået mine fire af dem jeg der. Jeg plejer mindst at have to en fire. Og en treer. Det giver 17. Jo. Jeg har kun 16. Jeg tager den der alligevel. Ja, du kunne da også få den der. Jeg vil hellere have den her. Nå. Så du kunne få rubies. Mm-hmm. Jeg køber noget to rubies, der køber jeg en droplet længere frem. Og jeg skal også huske, at jeg har min flaske, jeg kan bruge jo. Og hvis nu man kan ikke bruge flasken, hvis man er eksploderet. Så man kan ikke... Ja, hvis man trækker en droplet, så gør man kan eksplodere, så kan man ikke bruge flasken til at fjerne den igen. Så derfor skal man prøve at gøre det lidt før. Vi skal lige rykke den her, Line. Og du skal trække et kort. Så lige gør det der tilbage igen. Ja, og du skal trække kort. Hvis din pot eksploderer, så får din spiller til venstre for dig to chip. Ja. En to chip. Det vil sige, at hvis jeg eksploderer, får Helle en to chip. Ja. Og omvendt. Så du må godt eksplodere, Line. Nej. Det er så godt. Men du må også gerne. Nå. Okay, Line. Anden sidste omgang. Nå. En. Det var en kedelig en at starte med. To. Mange er lige orange først. Jeg fik en ener. Så må jeg kigge på en. Den vil vi gerne have. Jeg må kigge på to. Ja, vi har nogle af dem. Ja, det vil jeg gerne. Haps. Ah. Se nu der. Du gider ikke have de der sådan cherry bombs jo. Nej, det gider jeg faktisk heller ikke. Det vil vi gerne have. Nu skubber jeg til det hele. Hvis jeg har to der, så må jeg rykke en frem. Der. Ja, fire. Denne her må rykke en ekstra frem, fordi jeg har en orange. Ja. Så må du rykke... så er du hernede. Nej, men gælder den fra der eller til... Ja, alle sammen. Så du har tre, du rykker to ekstra frem. Ja, du plejer aldrig at gøre så meget i dem. Nej. Det er altid mig. Nå, så har jeg også tre, så vil jeg også kunne rykke to ekstra frem. Se nu der. Nu er jeg på fire, så jeg må gerne trække træerne. Jeg må ikke trække træerne, hvis jeg tager den her, så jeg bruger altså min flaske på at fjerne den. Jeg må kigge på en. Og så ryster jeg lige på den. Ja, den vil jeg meget gerne have, en grøn fire. Jeg har to af de der fire, jeg har ikke trukket en eneste af dem. Hops. Jeg vil altså også have. Og du langt om. Nu står jeg. Nu må jeg ikke trække træerne. Jeg har alle mine gitter oppe. Alle mine cherry bombs. Den vil vi gerne have. Yes, så var firen der. 1, 2, 3, 4. Så. Og den her må rykke to ekstra skridt, fordi jeg har tre orange. Så det er tre skridt, den så rykker. Tre træerne. Nej, jeg vil have mine fire. Og den må også rykke tre ekstra skridt, så den må rykke fem skridt. Nej, to ekstra skridt, så må rykke fire skridt. 1, 2, 3, 4. Og nu ikke længere. Nej. Ja, mig så det der orange jo i min pose. Okay. Nej. Det er kun træerne, jeg ikke må trække. Skal vi se. Jeg har rigtig mange chips. Jeg har 1, 2, 3, den der trækker du. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Den der trækker du. Jeg skal da bare op på den der 8 der. Træk den der. Okay, en mere. 1, 2, 3. Fire. Nu bliver du nødt til at trække med. Ah. Du bliver nødt til det. Nej, det gør jeg ikke. Øv. Ej, jeg tror, jeg stopper her. Øv. De er det. Man skal altid lytte til mig for resten. Når jeg siger, man skal trække, skal man ikke trække. Så kan det bare galt. Det der, det var super. Jeg må slå med tjerningen. Jeg er længst frem. Jeg eksploderede imens det ikke. Nej. Et sejst point. Så, bups. Det var også en grøn, jeg fik her, så får også en ruby. Jeg har ikke engang min sorte oppe. Jeg får en ruby på den grønne. Nå, jeg får også en på den grønne. Og du havde ikke den sorte? Ja. Så får jeg en ruby og må rykke min droplet ind fra. Derfra. Så vi har ikke trukket den med sejspring. Jeg har ellers købt sådan en. Ja. Sådan er det henne. Her. Ja. Mange sejspring får du? 9. Det er mange. 29. Det er rigtig mange. Jeg får 7.
23. Så får du 1, 2, 3 rottehaler. Og jeg køber lige sådan en der. Ja, vi skal bare lige købe det andet først, men det er jo okay. Det ser ellers klemmer. Ja, det er rigtigt, Line. Okay. 23 må jeg købe for. Ja, og jeg har... Wow, der. 26. Jeg køber en 4. Og en 1. Lige den terning der. Jeg skal lige se, hvad skal jeg have. Man kunne også få den der til 18. Jeg havde 26 har jeg. Så har jeg 18 og en 8. Og man kunne købe den til 14, så havde man 12 tilbage. Nej, ved du hvad, så køber jeg den der til 14. Og så har jeg 12 tilbage. Så kunne jeg købe sådan en der. Så får vi også den i spil. Næste gang, sidste gang. Ja, det er sidste runde. Og jeg kan bruge mine to rubies. Skal jeg bruge to rubies? Jeg kan også købe to, et sejrspring til sidst. Nej, jeg bruger bare mine to rubies til at køre en. Nej, til at vende min flaske. Til at vende min flaske. Ud. Skud. Tak. Så alt i posen, og du har dine rotter. Alle skal rulle med terningen. Alle må rulle med terningen en gang og få, hvad der står på. Du først. Yes. Et sejrspring. Put. Og et sejrspring. Okay, det var rimelig meget det samme. Men så mistede jeg ikke en rotte. Nej, og du fik heller ikke en mere. Det kunne du godt have fået, jo. Ja, det kunne du godt have fået. Så nu jeg ligger med terningen der. Hvad der er så mange i nu? Rigtig mange. Og jeg kan bare sige, to lignende lige op, men i spillet må man ikke toppe og kigge. Jeg kiggede heller ikke. Nej, nej, det er godt. Jeg har fået at vise, men vi har rigtig mange i posen. Nå, en rød. Og vi har begge to vores flaske, vi kan bruge os. Ej, ikke de røde. Jeg skal have de orange først. Jeg må kigge. Jeg tager en blå 4, så må jeg kigge på 4. Line må kigge på 4. Jeg tager den her, så må jeg kigge på 2. Skal jeg lige hernede igen? Må jeg kigge på 2? Så kommer de orange. Hold da den der. Åh, det er en 4. Så, der kommer den orange fanfare der. Jeg bruger min flaske og putter den her tilbage igen. Jeg synes, det er lidt tidligt at få mine træer. Jeg ryster det godt og grundigt. Nej, det har byttet op på de her. Ja, men det her gjorde jeg også. Jeg startede med alle de røde. Okay, hvis jeg ikke havde puttet træerne ind, og havde lagt den, og så fået den, så måtte jeg have fjernet træerne bagefter. Så jeg kunne faktisk have sparet min flaske der. Nu er jeg på 3, 4. Nu må jeg ikke trække træer. Eller jeg må godt trække træerne. Der kom min sejrspring. Men jeg kan ikke ned igen, hvis jeg får træ. Faktisk ikke nogen hvide skal jeg tage. 4. Jeg har 4, så jeg må rykke 2 ekstra skridt, så du må rykke 4. 1, 2, 3, 4. Jeg fik en 4. Bum. Men jeg har godt nok mange orange. Så jeg er på 3 cherry bombs. Hvor er mine 4 grønne henne? Jeg bruger flasken. Den må rykke 4 felter. Jeg trækker 2, 3, 4. 4. Og jeg havde 4, så ville jeg ikke kunne trække 3. Så må jeg rykke 2. Jeg har 4 cherry bombs. Jeg må kigge på en. Jeg må også kigge på en. Den vil jeg ikke have. Jeg kan tilbage igen. Jeg kigger også lige på en. Ryste, ryste, ryste. Den gider jeg ikke. Yay! 1, 2, 3, 4. Jeg tror kun, jeg har faktisk hvide stort set tilbage. Ej, den. 2. 1, 2, 3. 1, 1, 1, 3. Så er jeg præcis på 7. 1, 2, 3. Jeg har kun 3 af et. Jeg stopper her. Der ikke er hvide nede i min hus. Jeg stopper. Jeg kan ikke tåle at trække en mere. Jeg kan godt tåle at trække en 3. Siger jeg, at jeg trækker en god 2. Har du højt op lige? Jeg stadig godt tåle at trække en 3. Men jeg kan ikke tåle at eksplodere. Jeg kan stadig godt tåle at trække en 3. Jeg har kun videre tilbage. Udover 1. Der var min 3. Og det er ikke en dårlig ting at trække 3'eren der. Nu er jeg på præcis 7. Ja. Fordi så kom jeg længst muligt frem. Det gjorde du. Det bliver lidt spændende, det her, Line. Stopper du der? Ja. Så slår vi min terning. Eller jeg gør en ruby. Og det giver da et sejrspoint. Ja, det gjorde det faktisk ikke, fordi jeg får en ruby. Nå. Dem herhen skal vi tage en af os ad gangen. Har du en grøn som anden sidste? Har du ikke? Vi har...
har du har ikke den sorte. Nej, så du får men en... Men det gør i princippet ikke men du får en ruby. Og jeg har den her, der giver et sejrspring. Den første gang, den kom. Witch. Og jeg får en ruby på den grønne her. Den ligger anden. Sidst. Eller først. Ikke sidst. Det var det. Så er det ruby. Der er ingen af os, der er landet på en, vel? Nej. Sejrspring. Du får 12. Nej, jo, du får 12, og jeg får 9. Tag dig først. Så er jeg på 40. 36. Der. Yes. Måske skulle jeg bare have blevet ved at tage chancen. Vi skulle alligevel ikke købe nu. Nej, men nu må vi lige se. Du får... Nej, ikke fik, fordi du får så mange flere. Nå, nej, ellers ville jeg ikke have fået point for det. Nej, ikke hvis du eksploderede. 30. 30, ja. Hvis vi tager, når, i stedet for at købe i sidste runde, så kan man veksle til sejrspring for hver 5. Og jeg har 25. Nå, 25, så det giver 5 sejrspring. Jo. Hvis du var eksploderet, har det været bedre. Jeg står på 30, så jeg får... Du vundet. 6. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Og jeg kan købe et sejrspring for 2 rubier, kan man veksle til sejrspring. Så, jeg køber en. Uit. Ja, det kan jeg ikke. Så det var slutresultatet, Line. Det var... Hvis jeg kom lidt tættere på til sidst. Ja, det gjorde du. Jamen, du fik også 12 point. Hvis du havde trukket videre, så havde du eksploderet. Og så havde jeg ikke kunne få de 6 point. Nej, det er rigtigt. Og det var også derfor, jeg stoppede her. Jeg skulle ikke risikere at eksplodere. Jeg synes godt, du kunne risikere det. Nej. Så havde jeg vundet. Det havde du. Det havde du. Så, ja, man kan sige, det var tidligt, du eksploderede i spillet, ikke? Det var kun et par sejrspoint. Starten var ikke så god. Så det var ikke 4 sejrspoint. Ja, du var lidt uheldig i starten. Ja. Men sådan er det i det her spil. Mm-hmm. Der er en del held i spillet i forhold til, hvad du trækker i din pose. Men Line, det var vores dyst i The Crux of Quedlinburg. Lige præcis. Ja, og det er et spil, vi har spillet. Pænt meget, efter vi prøvede det første gang. Jeg tror, at første dag, vi spillede, der spillede vi det 6 gange. Ja. Og der endte vi op med, at vi vinde 3 hver. Ja. Der var vi meget uafgjort. Men også fordi det der med at trække, man er helt sådan, jeg kan godt lige trække lidt mere. Ja. Det, nogle gange er man bare mere heldig end andre gange, og så nogle gange, så, ja, så selvom man har 8-10 stykker i posen, og der kun er en, man ikke kan bruge, så trækker man den ene, man ikke kan bruge. Ja. Det er lidt frustrerende. Det gør du ofte, når vi spiller. I de sidste par gange, synes jeg, at vi har gjort. Og så i den her gang var det dig, der gjorde det. Ja, hvad skete der lige for det? Ja, det var sådan, hvad? Jeg ligner, der begynder at være uheldig, hvad det angår. Så det endte ud i, at jeg faktisk vandt det her spil. Så du vundet de sidste... Så de sidste 4, der har vundet 1 og vundet 3. Men hvem tæller? Det kan vi aldrig vælge, Line. Nej. Ja. Nå. Hvad synes du om spillet? Ja, jeg kan rigtig godt lide spillet. Og jeg kan lide, at det, at man også sidder og laver tingene samtidig. Mm. At vi ikke skal sidde og vente på hinanden, men bare sidder, og så det held, du har, og du kan bygge op og gå forskellige veje i de spil, du spiller med, hvilke brikker, du kan købe. Den her gang, vi kom ikke lige så hurtigt i gang. Nej, det er lang tid, før vi kunne købe for meget. Det, der sker, det er, at vi plejede at få rykket vores rottehale noget mere. Der er også nogle af kortene, der gør, at man kan få... Dropleten, ikke rottehalen. Men vi plejer at få rykket den her længere op. Vi plejer nogle gange at være helt heroppe med rottehalen. Eller ikke med rottehalen, med vores droplet. Eller den er i hvert fald en del længere op. Og det betyder også, at vi vil komme længere op herhenne. Så der kom vi ikke så langt den her gang. Jeg røg kun op på 5. Jeg er på 8. Og du røg lidt højere op. Det var også på det grund af den her, ikke? Og du kunne købe, du fik lidt flere, hvad hedder det, rubies. Men vi plejer at komme lidt højere op med det. Ja, jeg plejer at have en del flere af de her... Ja, vi plejer begge to at lykkes at få den her med 4'en, fordi den er meget god, at du, når du får den, og du så må kigge på 4 brikker og vælge en af dem. For det meste har min pose stort set kun fyldt med blå, hvor jeg har ikke så mange af de her, men de er bare lige lidt billigere. Ja, og min vej gik lidt anderledes, fordi jeg ret tidligt fik en masse af de her pumpkins, græskar. Og så giver det mening at tage dem herover, fordi så kan jeg rykke ekstra langt frem, når at der allerede ligger dem på brættet. Men ja. Hov, vi glemte at rykke den op egentlig. Så det var vores spilgennemgang af spillet med det svære navn. Jeps, et super hurtigt spil, som vi synes er ret sjovt at spille. Mm-hmm. Og der er en masse helt i spillet ja. Også.
Men Line, jeg vil sige tak for spillet. Tak for spillet. Og tak fordi I så med. Hej.